Vi vil gerne anbefale, at man går ind og ser Copenhagen Phil på en af de 60 Minutes koncerter, der er. Copenhagen Phil, som var ved at blive lukket. Nu er der rigtig mange, som har været ind og se 60 Minutes koncerterne. Men jeg vil også anbefale, at man går ind og ser nogle af de klassiske værker, som de spiller. Og hvis man ikke er i København, så vil jeg anbefale, at man går ud og ser sin landets orkester, fordi der bliver ført en kulturpolitik i øjeblikket, som gør, at de lidt mere varige ting bliver skåret ned. Og hvis vi kan nyde nok så meget, at vi har, nu bor vi i København, og vi har en kulturhovedstad her, eller man kan nyde nok så meget, at der er nogle kulturelle tilbud, men hvis man kun går ind og bruger det en gang om året, de specielle ting, der er, så er de pludselig væk. Der var ikke nogen, der havde drømt om, at der var nogen, der kunne komme og slagte 8 millioner kroner, eller helt nedlægge et af de sejeste landsdelsorkester, vi har. Men det kan ske, så jeg vil sige, fang tingene, mens de er der. Og fang ikke kun de ting, som tingene er blevet kendt på, men hvis alle også gik ind og så de klassiske værker med Copenhagen Phil, så kunne det være, at de også fortjente de sidste millioner af dem. Så har jeg også lige en, hvis man lige skal noget helt andet, så er det sådan, hvis man lige sidder en weekend og skal se en film, og ikke har set den nu, så havde jeg What's Eating Gilbert Grape med Johnny Depp, en film, som jeg lige vil anbefale, en gammel film, som også har været inspiration til et af vores numre. Det handler lidt om sådan, det at have nogle forpligtelser over familien, have en bror, der er handicappet, gerne vil hjælpe til hele tiden, og ikke rigtig har tid til sig selv. Og der er specielt en scene, hvor han så endelig får tid sammen med en pige, som han er vildt forelsket i. Og så sidder de og ser solnedgangen, og så siger hun sådan noget med, at se på solnedgangen lige lidt sådan væk. Og det er faktisk en sætning, vi har brugt direkte i, det, ja, der må jeg lige være ærlig, den har vi brugt. For den er så smuk, og det er det der med, at der er tingene, de var ikke for evigt, og skal nyde det, mens det var. Ja. Yeah.